heim fortælling til dig. En pige gik i klasse med, kom en gang i klassen og sagde til os, at hun ikke længere har tag over hovedet. For hendes nabo kom derhjem og smed hende ud, da hun ringede til politiet, så de ikke kunne gøre noget. Hendes mor var gravid, og hendes bror slog hovedet, da han forsvarede sig selv og kæmpede imod. Jeg kan huske, at tænke, det ikke kunne passe, for det er ulovligt og fuldstændig forkasteligt. I en uge har de så uden tag over hovedet, smidt ud af det hjem, de altid har boet. Tror man, når jeg siger, at jeg snakker sandt, det lyder som noget, der ikke kunne ske i vores land. Og du har ret, det var ikke det her land, det var på Vestbrøn. Men hvad er egentlig forskel, når de siger, Sandra, lad nu være at gå ind i politik. Det kan ødelægge din succes, det kan fuck up din musik. Jeg snakker ikke politik, jeg snakker kun facts. En missil mod en sten er ikke konflikt, det er et angreb. Og lad os lige få én ting på det rene. Jeg er ikke her for clout, for penge eller for fame. Hvis det at snakke sandhed kan give mig bagslag, falder jeg med stolthed i kamp for dig sag. Viva Palestina. Helikopter og missiler mod en sten i hans hånd. Viva Palestina. Et helt militær mod en sten i hans hånd. Viva Palestina. Viva Palestina. Marwan har sagt det før, og nu siger det igen. Free Palestine. Jeg har en fortælling til dig. En dreng jeg vokset op med, sendte mig brød med posten og sagde til mig, at han var sat i fængsel uden en domstol. For han gik på en sti, hvor kun en snabo måtte gå. Han blev mødt af et gevær, folk der gav ham på munden. Militæret tog ham ellers som en i deres vogn, da han kaldte på hjælp, fik han et slag og faldt om. Jeg kan huske at tænke, det ikke kunne passe, for det er ulovligt og fuldstændig forkasteligt. Den her dreng var kun 11 år, da det skete. Man ved stadig ikke, om han er i live eller ikke. Tror man, når jeg siger, at jeg snakker sandt, det lyder som noget, der ikke kunne ske i vores land. Og du har ret, det var ikke det her land, det var på Vestbrøn. Men hvad er egentlig forskel, når de siger, Sandra, lad nu være at gå ind i politik. Det kan ødelægge din succes, det kan fuck up din musik. Jeg snakker ikke politik, det er jo ren logik, at når nogen stormer dit hjem, så kæmper du for hvad der dit. Det er os, der skal snakke nu, for selv deres mediebygning blev bombarderet ned til afgrunden. Hvis det at snakke sandhed kan give bagslag, falder jeg med stolthed i kamp for deres sag. Viva Palestina. Helikopter og missiler mod en sten i hans hånd. Viva Palestina. Et helt militær mod en sten i hans hånd. Viva Palestina. Viva Palestina. Marwan har sagt det før, og nu siger det igen. Free Palestine. Jacob, you know this is not your house. Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? Why are you yelling at me? I didn't do this. But you're not helping. It's easy to yell at me, but I didn't do this. Yeah, you are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it, ya ammi. Zelo shali lachzir. Bize, bona gitsi, yes. Zelo shali.